Har du nogensinde mødt en modstand, hvor du bare tænker, den havde jeg ikke lige set komme? Ja, altså vores nedbrud jo, som jeg meget detaljeret skriver i min bog, hvor vi lige pludselig havde en korrupt backup, som gjorde, at vi mistede alle data. Den havde jeg sgu ikke lige set komme. Nej. Den ramte dig... Den ramte mig så hårdt, at jeg blev askegrå i ansigtet, det gik ud og brækkede mig. Så det var sådan det ultimative, vil jeg sige.